så er vi taget længere østpå med højt til himlen. Til Slots Tekov, 70 km sydøst for Rostock. Vi er kommet ud på landet til et hotel med en spændende golfbane, gourmet og wellness i næsten alle afskygninger. Ja, vi har en großen Swimmingpool mit Innen- und Außenbereich, Saunalandschaft mit finnische Sauna, aber auch römischen Dampfbädern und auch einem Rasulbad und außerdem ein großes Angebot an Anwendungen, ob Massagen oder Gesichtsbehandlungen, Beauty, Kosmetik, alles ist dabei. Træningsanlæg og golfbane ligger lige uden for døren. Vi er sehr zufrieden med dem golfplads. Er er sehr anspruchsvoll. Er er allerdings også for højere handicaps godt at spille. Vi har mange vasserhindernisse, bunker. Og jeg finder det en meget attraktiv golfplads, også fra design meget schön gemacht og i en meget god pflegezustand. Der er brede fairways, og man behøver ikke køre rundt. Banen er forholdsvis flad, og der er en del vand i spil. Profilhullet kunne være 14. par 5 på 559 meter fra gul og 453 fra rød. Det kan knibe at nå op i 3 selv for de bedste, og på de flotte banemarkeringer kan man her se, at tredje slag til green heller ikke er uproblematisk. Hele vejen rundt kan man nyde synet af de økologiske køer, der ender på spisebordet inde på hotellet. Der er god plads på banen. Det er der også på hotellet. Vi har insgesamt med beiden apartmenthäusern 119 Zimmer. De Zimmer sind sehr groß, sehr geräumig, sind bis zu 40 Quadratmeter und hat halt noch diesen Schlossstil, ist wirklich ein wunderschönes Hotel in einer sehr ruhigen, entspannten Gegend. Børnefamilier er meget velkomne. Der er blandt andet indrettet en speciel læsesal for de mindste, og stedet arrangerer også børnepasning. Vi har aber auch extra Familienzimmer hergerichtet mit separatem Kinderzimmer. Es ist kinderfreundlich eingerichtet, so dass sie sich fast wie zu Hause fühlen können bei uns. Dagens runde slutter her, hvor den startede, lige neden for hotellet. Langt ude på landet med fred og ro og tid til afslapning.